Vi ved som spillere, at 2016 har været et hårdt år. Øh, det har været et år, hvor vi er gået ind med i starten af foråret med forhåbning om at kunne blande os helt i toppen. Jeg kan sige, det har vi ikke fået, det fik vi ikke gjort, og efteråret har også været meget udfordrende. Men som sagt, vi er en klub, som står sammen, og det er både i med- og modgang. Jamen, vi selvfølgelig ønsker at se så mange som muligt i Horsens. Og nu har vi fået point i de sidste 3 kampe her. Så at kunne slutte 2016 rigtig godt af med så mange fans som muligt i Horsens, det vil være perfekt. Uden jer, fans, jamen, så vil OB ikke være den samme klub, som den er den dag i dag. Så derfor håber jeg, at I stadigvæk vil støtte os og møde tilstandere op, som I plejer at gøre, både til ude- og hjemmekampe. Det sætter vi som spillere stor pris for.